Herzlich willkommen zu einem neuen Video. Today is a bit of a game of school. So is it fun, Cocks? Cocksy. Yeah, yeah. Oh, yeah. Er, das war så meget easy, og er, das var så meget kaldt Danmark. I? Ja, ikke det. Så det er en kaldt Danmark, hvis du ser det. Så nu skal du se, om det er starter. Okay, er det 1, 2, 3 nu, eller er det... Det er Stensaks spil, okay? Sten. Nå, hvad fanden? Det går langsomt. Saks. Papir! Kan du ikke gøre det for nu? Ja. Jo, okay. Sten, saks, papir. Nu! Jeg starter! Satans! Jeg vil sgu sætte en kickless downside. Hvad laver du? Det er bare sådan en standard bread on. Ej, der sprøjte ikke. Døde børn. Oi. Ja, one set, two to get. Ja, one set. Et forsøg til landtryk, og et forsøg, eller to forsøg til landet. Yep. Hvad? Det kan ikke mene. Jeg vil lave min kickless downside. Ja. Gør det. Det skal lige siges, at jeg er ikke ultramongol ligesom Loki, så jeg laver ikke sådan en downside kickless. Jeg laver normal kickless, fordi at, det er så, man gør. Men jeg skal nok kigge et forsøg på downside. Åh, Jonathan. Er det godt, faktisk? Hvad så? Ha? Hvad gør det? Okay, du helst tage en flære eller en buttercup? En buttercup? Okay. Vi fyrer bare lige en smørkup på den der. Okay. Jeg hedder Gutter. Ej, det var meget mærkeligt sagt, det der. Hvis jeg lander det her, ikke? Så er jeg lige så heldig, som hvis jeg vandt en million eller også. Jeg satte sådan noget der, ikke? Okay, ja. Hej, mor! Og så shout out til Kenny Hansen. Hvad sagde du? Så fyrer jeg en 180 inward. Fuck! Nå, ja. Dem kan jeg jo finde ud af. Zoom. Åh, nu begynder siden her. Sketch redo! Ja. Fanden! Victor, hurtigt op! Gæsteoptrædende Kenny Hansen. Det går gønner! 50, eller Smith. Åh, er du tæt på? Altså... Hvis nogen bare sådan følger mig lidt på Instagram, så ved de, at jeg ikke kan mord. Så det skal jo nok blive meget interessant. Jeg synes faktisk, jeg har set, at han er en mord, ellers så er det bare ja, mig, der helt skidt. Ja, det går jeg engang! Hedtil så står der SC til Loke, og S til mig må det jo være. Nej, det er SC føler han heller ikke den der kickless... Jo, den tror jeg nu. Jeps. Så jo, selvfølgelig. Så altså, nu kan vi vælge en ting, om vi skal gøre slå af med en... Eller ikke slå af med en banger, for der er ret mange. Om vi skal lave en banger, eller om vi skal lave lidt ordentlig bowlkørsel. Ja. Så vi fyrer en Fibu. Fibu. Yes. Fuck! Jeg fyrer en quadrup downside. Nej, det var en joke. Jeg fyrer en triple whip. 1-8 for den der quarter rot der. Den er nu. Ja! Den er bare den her vej, man. Nå. Hvad
siden Luka har sat en triple, så tænker jeg, at jeg også laver noget med tilbud, men jeg skal lige tage over. Fyrer dem på en der. Jeg har kun landet én gang, og der var ikke for den kvarter lige der. Så... ja, fuck mig selv. Nå, men lad os fyre os med regn. Nå, Jørgen! Jeg ved ikke, hvor lang tid siden det er, du har gjort det her, ikke? Åh, oh, nej. Det er i hvert fald tidligst, jeg kan se, at du gør det før, så der er en finger whip på din quarter. Det er den ude. Ja. Okay. Okay. Godt, Luke. Åh, ja, Glendian! Vi ved jo alle sammen, Luke, han er bare perfekt til sit backflips, der. Hvad med en flare? Skal det være en flare eller en flare whip? Det er jo det store spørgsmål. Jeg tænker, vi tager en flare whip på den her. Kan du så være det gør, at prøve at gøre det mod Dakota? Ja, det er pisse godt. Så en flare whip på den der. Ja. Yes! Yay! Han landte den ikke! Woo! Jamen jeg fører et fingerwhip. Ja. Yeah. Og det er sådan, at vi synes, det er et præcist, pacifistisk og fornemmende trick, som der giver mig sådan noget udløst dopamin i kroppen. Nu skal vi se ham hernede, for den kommer stærkt. Så, kan vi se ham? Han kommer dernede. Zoom! Ja. Kommer der ud her. Fæk, Jørgen. Ah. Okay. Jeg sætter en barbrad whip ja. På kronen der, og så... ja. Jeg siger bare, at jeg undskylder på alle Lukas vegne. Ja, det kommer til at blive. Hvis han brækker noget nu, så er det ikke min skyld. Ja! Stadig, jeg fik faktisk rundt. Gøste klip. Ja. Hihihi! Den er støj! Ja, der var barspil! Ja! Åh, ja! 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 Barspil! Nu prøver vi lige for tredje gang, fordi den kan ikke finde noget at filme, eller jeg kan ikke finde noget at filme her. Kom så, Luke! Ja, der var så ikke nogen barspil, men ja! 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 Det var der sådan. Ja! Nå, væk. Ja! Jeg sætter den fingre ud igen. Kom med den! Ja. Så skal den også være der. Han kommer der. Kan Danmark score? Ah, den må gerne få en video på. Der har vi Ben Wieser på, altså. Han er god, når man kører Danmark. Præcis, så du. Nu løber jeg set op og til. Yes. Skal vi hygge lidt? Skal lave noget fedt? I skal ikke lige tage min bukser, dem her. Ja! Okay. Hvad kunne være fedt? Hvad tænker I? Hvad skulle man lave? Jeg har en idé. Bare vent og se. Kom nu, klok. Bare vent. Bare vent. Det bliver vildt. Jeg lover. Han laver sikkert bare en tailwhip. Det bliver skabt en tailwhip. Men på hovedet. Nej. Jo. Nej. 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 Yeah! Yeah!
halvanden, den ikke lo. Altså, nu er jeg kun. Jeg ved, jeg kommer til at tabe. Og alle tricks kommer til at lande, det var sådan wack-ass, easy, first try tricks, som kun som noobs laver. Så jeg vil gerne lave noget, som ingen andre kan end mig. Så vil jeg lave en whip inward på quarterbacken. Den John har noget. Så Loke. Det er ikke under. Whip in the water. Oj! Det var faktisk under. Det er close der. Okay, altså, nu ved jeg godt, jeg har failed fly whipping to gange. Jeg gør det igen. Men det skal lige nævnes, at jeg har mistet den, fordi jeg kom over en skade. Eller jeg lige kom over en skade med anklen. Og det er ikke en dårlig undskyldning. Det må ikke gå. Indsæt et billede her på min ankel. Sådan så den ud, så det var ikke god. Men jo, jeg giver det lige et forsøg mere, og hvis jeg ikke kan, så skal I vide, at det er fordi, at jeg ikke har lavet den i rigtig lang tid. Okay. Undskyld. Smukke. Nå. Kom så, Loke. Flare whip. Let's go! Ja! Ja! Worldy! Vores Instagrams. Lukas her. Det er hej med Lukas. Her er Lukas. Her er min. Ej, det var lidt mærkeligt. Her er Lukas. Og her er min. Godt, du rører ikke. Kom med Osmund. Og jeg vil se næste gang, og husk at subscribe til Lukas Vlog. Tænd that bell on, and like. Og følg mig på Instagram. Og følg mig på Minecraft og Roblox. Skal like alt der og ligge op på Pornhub. Skal vi fyre nogle clips nu? Nogle ret stabile clips. Skal vi gøre det? Yep. Ja! Ja! Der filmer. Ja. Hey. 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 Hey.